Jeg har fået at vide, at jeg har fået en gave af værtninger. Og inden jeg kommer til at åbne den off-cam, så tænker jeg, så må jeg lige åbne den nu på cam. Eller på cam på optagelse. Sådan. Så det er fyrt. Ui. Ej. What? Au. Wow. Okay, så er der simpelthen puffer fish der. Ja, yeah. Okay. Ha. Really funny. Er der, hedder den noget, det gør den ikke? Nej, okay. Ja, den er den værd. Så. Wow. Hvad jeg tænker. Men ja. Yeah. Tak for diamantblokken. Den sætter jeg stor pris på. Det er ikke fordi, jeg mangler dem. Men jo, er der en del. Jeg kan starte lave en hel beacon med diamanter. Ej, det bliver fancy, det bliver fancy. Nå, men tak for det. Men lad os komme videre med episoden. Prøv lige at lave sådan en lille udsnit til det. Så hvis hans ene lår, det er her. Ja. Og lad os lave det 3x3, lad os lave det stort, ikke? Ja. Den spørger sig. Ja. Og det andet lår er her. Og okay. Så har han shorts på, eller har han bukser på? Han har shorts på. Han har shorts på. Okay. Så, man så det er vel det knæet, ikke? Jo. Det er også 3x3. Og så går det ned. Eller det er vel låret også. Okay, så kan, ja, det skal længere ud. Ja, den skal lidt længere ud. Okay. Det kan vi ikke have nok. Kan du, har du lavet alt dit? Jeg har noget af dem. Ja, vi er rigelig. Du har givet mig 4 stacks. Nå, ja. Jamen, vi skal også have arme og hoved og krop. Jeg har noget, der ikke er farvet. Ja, vi er Gucci. Ja, så skal den være ned nu. Sådan der måske, ikke? Og så ned. Jo, det tænker jeg. Eller er den en for lang herover? Vi kan godt lave den. Samme lige måde, tror jeg. Jeg tager og laver den bare lige en længere. Okay. Kan jeg få noget hvidt? Ja, jeg har. Det var halvdelen af, hvad jeg har tilbage. Ah. Jeg har også, hvis der. Ja, ja. Skal han vel have et par sko på os? Ja, men skal de være nede i vandet? Eller skal de være de på vandet? På vandet, tænker jeg. Okay. Jeg har en masse brun også. Så bare lav skoene nu. Kan det bare være brun? Ja. Jeg tror også, vi kan i stedet for, hvis der vi skal lave en lort, ikke? Ja. Så kan vi lige tage hen til Versingers afføringsbutik herinde. Han sender jo... Nå, ja. Det er 32 stykker lort for en diamant herinde. Det er true. Ja. Det kan man godt blande ind i det klæde der. Det kunne man godt, ja. Og noget uld også, måske. Der, han får lige et salg her. Okay. Er det for store sko, der måske? Jeg skulle tage en i munden. Nej, det er fint, så. Godtaget. Haps. Har du mere til en sko med? Ja. Så han skal vel... Vi har nok gjort det lidt forkert egentlig, fordi det er sjældent, man sidder på toilettet med bukserne på. det er faktisk ret nok. Nå. Men det er fint nok, det går nok. Vi skal bare lige have en bagdel her om os, og den skal altså være bar. Den skal være bar. Man skal så må det her det være underbukser så. Ja, de skal jo stadig væk, men altså. Jamen de er... Nej, det er bare sådan et toilet, hvor du har ikke sat dem helt omkring anklerne. Eller okay, vi kan også bare gøre dem nøgen, hvis det er. Altså, og så bare kun det her med at have en trøje på. Det kunne eller, vi godt. Kan vi ikke bare gøre det sådan her? Og så bare sætte det over her, som om han har taget hans bukser sådan lidt ned. Og så bare bygge benene lidt længere. Ah, sådan her, ikke? For så har han jo hans bukser sådan nede.
Så skal bukserne næsten gå længere ned, for så ser det bare mærkeligt ud, at det bare er en lille streg. Jamen så. Eller hvad? Vi ser lige på det, eller så kan vi fjerne dem. Altså det kan jo også være der, hvor det er, du ved, du virkelig tager det seriøst, hvor du altså smider alt tøjet. En af de gange, hvor det er rigtig hårdt. Ja, det er lige sjovt. Man ved, når du smider trøjen i hvert fald, så, så er det ikke for sjov. Ej, det er det ikke. Ush, det er nogle flotte baller, det der. Ja, puh. Så er mand, der squatter det her. Ja. Vi kan designe den på t-shirten. Hvad skal du have på t-shirten? Så får vi noget rød farve tilbage igen. Måske det her det der ufarvede klæ. Det ligger heroppe. Kan vi nævne en cool emoji? Ja, vi har en masse brun i hvert fald. Ja. Jeg vil også se at google, hvordan en poop emoji ser ud. Ja, jeg lægger så styr på emojis, som jeg nævner. Er det ikke et crafting table her? Nej. Ud til benene. Har du med rød? Ja. Og lidt der. Du ved sådan ud til siden af låret, så den går så bredt. Nå, eller skal den gå helt ud over skulderen også? Nej. Det, hans hoved skal forhåbentlig ikke være bredere end hans skulder. Nej, lige en mindre, sådan der er. Hvor langt skal den så gå bagud? En eller sådan noget, tror jeg. Det er lige meget. Det ser man ikke. Så bare sådan her. Så bare gå bare to, nej, to med ved. En sådan ud over trøjen. Sådan. Åh. Åh, satan. Er det... Lige ned i toilettet. Puh. Ej, jeg stinker af lort nu. Jeg bygger noget poop. Ja, hvor højt skal hovedet så være? Det skal det være... Her, så ikke, hvis du ikke har. Så skal det være lort nu. Det er racerøv, det der, det. Ja, det ser rimelig ulækkert ud, den her gang i hernede. Ja. Ej, det vil jeg mene sidder der. Ja. Så mangler han lige et par arme, selvfølgelig. Han skal vel sidde og, hvad ved jeg, læse på en shampooflaske eller sådan noget, ikke? På mobilen måske, eller sådan noget. Eller kigge i en avis eller noget. Ja, avis er han ikke dum. Ja. Så kan man bare ikke se den fine trøje. Nej, det er der, vi som skal ikke foran. Ej, han kan lige tage en selfie. Og så... Skal øjnene være to høje, eller hvad? Så skal, skal hovedet være højere endnu. Hej. Hej. Det er øjne her. Så går det der. Jeg fylde den ud her, skal den følge. Sådan. En næse. Jeg tror, det er skævt. Er det det? Ja. Yeah. Nå, det er fordi, det er sådan tre midterpunktet der. Så er der bare gøre hans hoved i et brødre. Eller sådan, nej, det er øjnene, der sidder skævt, ikke? Jo. Det er øjnene, der sidder skævt. Sådan der, den skal bare ind ud. Sådan der. Hvor er det fancy igen? Nej. Den her gang er det ikke efter mig til gengæld. Jeg er glad. Ja. Og så lige... Er det ikke nogen under midten her? Hvor vil den der shulkerboks af? Hvad stod på? Det er ikke helt midten, nej. Du skal en mere til højre for at ramme 100%. Åh, oh, ja. Bare sådan her. Så ser det bare mærkeligt ud med det brune. Det går den ene tønder på hver side, så det er bare en lille tynd hals. Sådan der. Og sådan? Ja. Ja. Hvor, nu ved jeg, hvor shulkerboksen blev af. Der lagde en masse brun i til hår. Jeg har en masse brun her. Hvad farve var den? Og sådan, det var helt normalt farvet. Men det stod det andet står måske inde i lorten. Det er godt, den gør det. Okay. Han skal nok også lige have et par arme.
Yes. Jeg bygger noget hår. Ja. Jeg kan finde den her. Ej, jeg skal til at grave i lort efter den. Hvor er der? Er det her højt nok, at det skal han have? Er der bestemt mønster i det, eller skal det bare være sådan meget... Nix. Det er meget random. Okay. Ja, det gør ham allerede meget pænere. Det var godt. Det er en tænder, siger du? Ja. Bare lige til... Med sådan nogle kortslaps eller sådan noget. Hans hår skal nok også lige lidt længere ned i højre side. I det lidt... Hvorhen? Højre side? I forhold til venstre. Ja. Ærm. Sådan på tak, ja. Skal den nedad? Ja, så kan jeg det lidt længere ned. Tror jeg. Eller har han det? Okay. Nå, på den måde. Ja. Yeah. Det var da godt, lige skal et par blocks på. Så, hvor langt skal den ned herom, siger du? Vi kan godt lade ham spørge Kasper til, når vi skal. Sådan der, eller hvad? Med håret. Kigger lige. Ah, du måske helt nok. Jo, lidt. Hjælp en del. Jo, jeg tror, det er fint, ja. Ej, hvor er han pæn. Mangler han bare arm. Han skulle næsten være helt rød i hovedet, for han sad og presse. Jeg ved ikke, hvordan kan vi få det til at ligne, han presser? Ja, det er også, det ved jeg ikke, om man kan på andre måder, end gøre det rød. Så skal han have det ene øjne mere lukket end det andet. Altså, jeg ved det ikke. Jeg tror næsten, man skal gøre det med hænderne, hvis det er. Ja. Og gøre en næse mere sur her, hvis det ikke er sådan her. skal de bare starte helt op, eller hvad? Ja. Men... Det er jo kun to. Ja. Bare lave dem så brede, som du har lyst til. Det er fint. Sådan der. Du skal nok lave sådan ude på siden, sådan en art arme. Det er derfor tyndt. Så sådan på trøjen, oppe i toppen. Ja. Ja, og på setting. Ja. Så måske, ja, og så en ned. Og så måske en til ned. Sådan der. Så det er hans ærme. Så bygger du det der udenpå. Så der skal også være noget mere her, eller? Ja, det vil jeg mene. Sådan. Vi skulle have nogle spaghetti-arme, du giver ham lige nu, Kalle. Jamen, jeg har ikke så mange... Jeg har kun 13 røde blokke tilbage. Og det skal han lide under. Hvad? Det skal han lide under. Ja, det skal han. Så han skal ud. Der. Eller hvad? Jeg prøver at komme tilbage og kigge, men... Ja, det går jo lige sgu da. Jeg ser sgu lige smalt ud. Åh. Ui. Jo, lidt gør det jo. Men de bliver jo samme tykkelse som... Hvis de bliver tykkere, så bliver de jo tykkere end benene. Sådan ser Minecraft-mand også ud. Gør det? Ja. Nå ja. Faktisk rigtigt. Men det kommer også an på, hvis den skal have en telefon, og den skal kigge på den. Det er jo, så skal den have den ene arm. Så skal den sådan... Ja... Yeah. Og den skal næsten være den arm der, når det er den vej, han kigger. Men så skal den være ret højt oppe. Fordi han kigger... Ja, det er rigtigt. Ja, så skal jeg... Vent, jeg prøver at gøre noget med øjnene. Kigger han så rent faktisk nedad? Ja. Ja. Så skal vi bare Det er rigtigt.
Fuck, det ligner, at han kigger ned i sin telefon, eller ser det bare mærkeligt ud. Det ser rigtig, rigtig sjovt ud, faktisk. Jeg tror bare, at let telefonen mangler. Han ser jo død ud. Han har også skidt længe. Der mangler lidt en telefon. Ja. Og en anden arm. Ja, lad os lige prøve at bygge et eller andet, som man kigger på. Så må vi se, om det ser bedre ud så. Ja. Det er så ærgerligt, at der ikke er en midte, kan man sige. Ja. Ej, det må jeg hamre nu heldigt. Det er mere pæn, men... Hvad? Man kan altid definere pæn, men det ja, er... Ja, man kan se, hvad det er. Ellers så vi kan lige gøre sådan her. Satans. Hmm. Ja. Yeah. Det er simpelthen uheldigt. Det... Haps. Sådan der. Lige skabet. Skal han have noget i det andet? Har du sådan toiletpapir eller noget andet? Uff, kan vi det? Hvis der vil have noget uld, måske? Jeg har noget uld. Han der hænder, hva'? Ja, han står og kigger. Det passer din nye pris. Nej, jeg er død. Bimse var slain by Phantom. Ja, men jeg har ikke noget armor for. Det er også dumt. Man kan se, hvad det er. Det er sådan lidt spændende, men... Jeg bruger nu. Kan man se det der toiletpapir? Eller den hygiene? Lidt kan man godt. Det kan man godt, hvis... Altså, man kan næsten regne det ud, I guess. Ja. Lyd. Eller skal vi give dem et navn? Så kan vi bare skrive bla bla bla, personen har sat sig, har skidt på de toilette eller sådan noget. Det kan vi også. Her Connor. Du har ikke engang skrevet en stor T. Stor T. Og du har skrevet lille Z, lille B, ja, og lille K. Ja. Jeg har ikke lige hørt at trykke shift. Det er fordi, jeg er vant til, du... Det gør jeg ikke længere i Fortnite, så jeg kan ikke bruge shift. Idiot. Yeah. Smukt. Mm? Jeg har faktisk blevet meget pæn, synes jeg. Okay, så først en blok, simpelthen. Ja, pretty. Hallo, og tak fordi jeg har sat med på denne episode. Vi har bygget ham her til Mumi, fordi hans shop, det lignede meget en toilet. Ja, et toilet. Du vil forestille en musling, men det gør det ikke rigtigt. Så nu har vi sat ham her, og nu kan alle se, at det er et toilet. Yes. Men hvis I kunne lide denne episode, så må I gerne smide en like, og eventuelt abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Og så ses vi næste gang. Hej!